På Linak der laver vi elektrisk aktuator, som bliver brugt til medical og hospital, og vi laver til deskline også, til skrivebord, til kontormiljø. Det er de to største segmenter, vi har. Vi har i samarbejde med Teknalia og Teknologisk Institut igennem en voucher, vi har vundet fra robotnettet, været i gang med at kigge på, hvordan det kunne løses med kollaborative robotter. Linak er en produktionsvirksomhed, som har rigtig mange samleprocesser, og de har den udfordring, at det er svært at få automatiseret yderligere, uden at man kigger ind til, at robotter kan arbejde rigtig tæt sammen med operatører. Mange af de produkter, vi har på Linak, det er højt mix, lav volumen, og vi vil gerne bevare arbejdspladserne i Danmark. Så vi prøver at komme ind med kollaborative robotter med en 80-20 løsning, sådan så vi har operatøren til at gøre de besværlige ting, og får robotterne til at gøre det, der kan lade sig gøre. I en produktion som den her hos Linak, der er der potentiale for at automatisere yderligere. Når vi kigger rundt omkring, så kan vi se mange steder, hvor operatørerne de kunne have fordel af at lige have fået en tredje hånd i form af en kollaborativ robot. Voucheren er sluttet af med, at vi har lavet en mock-up for at verificere de processer, som vi gerne har ville automatisere. Og den har givet os en øjenåbner for, at det potentiale, vi ser på Linak, det er meget stort. En af udfordringerne her hos Linak, det er, at de efterspørger nogle teknologier, som man ikke rigtig kan købe i dag. Så vi er ved at ind og kigge på, hvad findes der af muligheder? Hvordan kan vi tage og twiste nogle af de teknologier, der findes i dag, så det faktisk kan bruges i en produktion som Linaks?